Otiliavej 9 i Valby, København, ligger medicinalfirmaet Lundbæks hovedsæde. Lundbæk er en af Danmarks største virksomheder med 2.000 medarbejdere bare i Valby og 5.900 i 57 forskellige lande verden over. De forsker i, udvikler, producerer og markedsfører tabletter mod neurologiske sygdomme som f.eks. Alzheimer og depressioner. Det er også her Drug Hunter-dysten for gymnasieelever landet over finder sted en gang om året. Firmaet blev grundlagt i 1915 af Hans Lundbæk og er siden da vokset massivt til dets nuværende størrelse, og udviklingen stopper aldrig.